er alt for forceret. Ja, ikke alt for aggressivt. Ja, men jeg synes, at Indonesien varierer sit spil godt. Altså, så kommer den lige smash, så kommer kryds-smashen, så kommer... Jeg er enig med Sten i, der kommer ikke ret mange kryds-clear. Det er mange lige clear, men hun varierer det godt mod forbanen til gengæld. Så der kommer der virkelig pres på for Tine. Den der forhånd, hun har, den op i den korte forhånd, hvor hun så kører den flat kryds ned i Indonesiens dybe forhånd. Det er et super godt slag. Det har hun altså gjort nogle gange med meget stort held. Det var ikke langt ud. Nej, det er jeg ikke helt sikker på er helt sandt, det der. Pointet i hvert fald til Tine Rasmussen. Og så kom der lige et mere af de nemme. Og så er det lige pludselig et lille hul nu på 3. Ja, og på det rigtige tidspunkt. Serves over. 12-14. Desværre. Går den ud over sidelinjen. Ja, der var vi dobbelt uheldige. Der kom lige en bold ind på banen, så havde gjort, at vi eventuelt kunne have fået den let. Den kom bare for sent. Den kom for sent. Så det var dobbelt uheldigt. Der ser vi Tine Rasmussen slå den ud, og så kommer der faktisk næsten i samme øjeblik en bold ind fra banen ved siden af, hvor polske Przemysław Waczer møder Mohamed Hafiz Hashim i en kvartfinale i herresingle. Serves over. 15-13. Dejlig nem fejl. Der har været 2 servemodstagningsfejl på de korte server her fra Indonesiens side, som jo har givet Tine 2 ganske fornuftige point. Men den har hun altså, det har du været inde på tidligere, hun har svært ved de slag over mod Indonesiens forhåndsside. Ja, men der er altså den der lille sidevind, så, og der er jo ingen tvivl om, at Tine hun går efter linjerne. Og så får den altså lige det der ekstra, så ryger den ud. Og der var den igen. Ja, der er ingen tvivl om, at jeg mener, at presset skal lægges over på baghåndssiden, og så spille lidt ind i vinden der, og så glemme lidt om den forhåndsside, selvom det er måske der, hvor man normalt har de bedste vinderslag. Ja, fordi hun er meget... Altså, den marken, de her bold bliver slået ud på, viser jo klart, at der er noget vind. Ja. Og det viser også klart, at Tine ikke kan styre det. Godt nu igen, og den kan hun ikke engang nå. Uha. Så er det altså lige pludselig blevet af 16. Jeg synes, det var flot. Indonesien slog efter den, men hun ramte faktisk ved siden af den, og så gik den ud. Ja. Det havde jeg godt set. Ja. Og set med danske øjne, desværre. Ja. Så bliver inde. Lige akkurat, tror jeg endda kun
Ja, det kan godt tænkes. Det er godt presset der. Godt presset. Der var noget dobbeltspil i det igen, hvor hun går ind og trykker ind på kroppen af hende. Det er ikke lige akkurat. Den er langt ind. Mere end rigeligt. Kom så, Tine, siger hun selv. Og jeg er tilbøjelig til at give en ret. Vi vil godt lige have den her hed hjem 2 sæt. Hvis den er inde, så er det rigtig godt spillet. Hun spiller altså rigtig fornuftigt. Rigtig fornuftigt spillet der. Der er ingen tvivl om, at Tine ventede et slag mod forbanen der på den ene eller den anden side, og så lige pludselig kommer klienten lige clear igen. Og så kan det godt være, at der ikke kommer så mange kryds, men de der ned ad linjen, de ligger fint. De ligger godt. Så er den der. Ja. Firdasari kan ikke få den væk. Nej, den er godt spillet op. Det er oppe på nettet. Den, der kommer der, den er rigtig godt spillet. Den vender næsten overhovedet ikke. Og så er den smal sag for Tine Rasmussen afgør 18-17. Den ligger altså godt. Den er så også slået lige ned i den forhånd, hvor hun bare står og venter på den. Ja, den havde hun læst. Godt spillet. Og 19 af godt spillet. Ja, det er så lidt hendes egen medicin, hun kommer til at smage der, Firdasari. En krydsopsamling her. Ja, Tine står rigtig langt frem på banen og når den tidligt. Og så ligger bolden jo så selvfølgelig også rigtig godt, så en god kombination. Og så er vi fremme ved matchbolde. Det er ellers interessant at se, at jeg synes, det faktisk er Indonesien, der i øjeblikket forser og virkelig sætter damp på spillet og virkelig presser på og presser i tempo. Så der er ingen tvivl om, hun har masser af overskud. Matchbold til Tine Rasmussen. Lad os bare tage den på den første. Og der er den. Firdasari får den ikke over. Tine Rasmussen vinder, men er ganske pænt presset i den her kamp mod en ung indoneser, der ikke ligger vanvittigt højt på verdensranglisten. 21, 15, 21, 18 og en kamp, hvor vi må sige, at Tine Rasmussen hun fik i hvert fald lov at slide for det. Det gjorde hun. For Indonesien, der lover det godt. Jeg synes faktisk, at indonesisk badminton efter en periode, hvor vi måske ikke har set så meget fornyelse derudefra, så synes jeg faktisk, at de har mange lovende unge spillere på vej i øjeblikket. Malaysia er lidt nede, synes jeg, men Indonesien, de rykker lidt på sig i øjeblikket. Ja, vi har været inde på damesingle. Der er altså en Maria Christine Julianti, som i øvrigt også har været med her i Denmark Open. Hun tabte sig i anden runde til Lulan i en kamp, som jo rent faktisk var en gentagelse af bronzekampen under OL. Så når vi tidligere har snakket om de her mange afbud, så må vi altså ikke glemme, at der er flere rækkerne, som er rigtig stærkt besat. Damesingle er en af dem. Vi har altså både, som vi har været inde på, Julianti, vi har også bronzevinderen Lulan. Vi har verdensmesteren Chulin, eller det vil sige, det havde vi indtil for en lille time siden, så blev hun slået ud af Lulan. Og så har vi naturligvis Tine Rasmussen, som nu